skaber, og det er jo stort i sig selv. De to gange, vi har været i Champions League-gruppespillet, vores hjemmekampe der har været noget specielt for vores spillere, og måske nok de største oplevelser, hvor vi har spillet med de største hold i Europa og skabt resultater på hjemmebane, har betydet meget for os, og betydet meget for klubben, og betydet meget for vores fans. Så mesterskaberne i Champions League har været det største. Ja, Manchester United på hjemmebane, helt klart. 1-0 sejr. Efter vi er blevet kørt ud over på Old Trafford og møder det verdens bedste hold på det tidspunkt og vinder 1-0 på hjemmebane. Det var en fantastisk oplevelse. Kommer egentlig fint op til den, Gravgaard. Og Tinsson! Og så kommer Bolle! Markus Almind prikker den det sidste stykke af FCK er foran mod Manchester United. Der kom en chance efter en dødbold, og Albæk scorer det første mål i klubbens historie i turneringen. Det har jo været den største del af min seniorkarriere, jeg har ligget herinde, og det havde jeg vundet. Det jeg har vundet, kan man sige, stort set det hele. Og det har betydet rigtig meget, og jeg har været utrolig glad for den måde, at tingene er forløbet på. På nær lige den her sæson, kan man sige, hvor resultaterne ikke har været med os. Men FC København vil jo altid være min klub i Danmark, og jeg vil altid blive med at følge FC København. Og støtte gutterne herinde, og vil stadigvæk have kontakt til både trænere, ledere og spillere herinde efter sommerferien også. Så det er min klub, og det vil det altid være. Lars Jakobsen. Og sender den i nettet. Det er fremragende scoret. Det er Lars Jakobsen. Ja, men der skal lyde en kæmpe tak, og Det bliver svært og ikke at have den opbakning mere. De har været fantastiske i hver altid og har været der. Også i år, hvor tingene ikke har flasket sig for os. Og det er lige så stor en skuffelse for dem, som det er for os spillere, når tingene ikke kører. Men sådan skal det være, og sådan er det, når man spiller i en stor klub. Så skal der være store ambitioner, men der skal lyde en kæmpe tak til alle de fans, der har stået derinde søndag efter søndag. Så det har bare været... Det har været rigtig dejligt, rigtig dejligt kapitel i mit liv, som jeg aldrig vil glemme. Og der skal lyde mange, mange, mange store takker herfra. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.